Hej! Hej, velkommen til Mærkelig Blog. Vi laver en 5-sub special nede i vores sikkerhedskælder på skolen. Ja, det er vores sikkerhedskælder. Hvor vi skal smage de... Det er jo helt nye, men i hvert fald nogle Oreo. Bare med en bund. Skældet bund, så det skal vi prøve. Det bliver rigtig spændende. Ja, altså... Vi står over inde i sådan et fosterrum. Inde i et soverum. Vi kan lige filme det rundt herinde. Så I kan se. Så... Det ligner altså egentlig bare en almindelig Oreo. Så Jeg tror, det bliver... det prøver vi, ikke? 3, 2, 1. Det smager meget normalt. Det smager egentlig bare en normal Oreo. Det smager godt. Ja. Bare mig, der er lidt mere knas i. Jeg er godt lide. Det smager godt. Vi kan lige finde et rum herinde. Ja. Og så kan du se det på den står. Det er så, hvor vi, når man skal sove herinde, hvor der er senge og smoke. Og så er der også bare herude. Egentlig, I kan se det. Og derinde må vi ikke komme ind. Det er irriterende. Ja, men Det var bare det. Og så... det var så egentlig vores video. Så vi ses. Farvel.